Velkommen til den her video omkring våben og rengøring ved DGI-skydning. Vi vil her gennemgå den måde, vi primært benytter ved DGI-skydning, til at vise jer, hvordan man vedligeholder og rengør sit våben. Våben hvorfor er det vigtigt? Det er vigtigt for at kan vedligeholde våbens præcision og funktionalitet. Over tid, hvis våbnet ikke bliver rengjort, så vil man opleve, at præcisionen kan blive dårligere eller man kan opleve funktionsfejl. Inden vi går videre til vedligehold, der skal vi lige tale om sikkerhed. Først så starter vi med at fjerne sikkerhedspløkken. Så kontrollerer vi, at der ikke er noget i kammeret. Når vi har gjort det, så er vi egentlig klar til vedligehold. Selvom det er et afladt våben, så skal vi sørge for, at vi ikke peger mod nogen. Våbnets hoveddele. Våbnets hoveddel vil minde meget om hinanden fra våben til våben. Der kan være nogle små forskelle, men nu gennemgår vi det på én type. Vi har våbnets kæv, korn, slæden, vi har rammen, vi har pipen, skæfte og aftrækket og magasin. Før vi kan gå i gang med rengøringen, der skal vi bruge nogle redskaber. Til det, der har vi en rensestok. Det er vigtigt, at det er en, der kan rotere, så den kan følge gangene i, i pipen. På rensestokken, der kan vi sætte forskellige dele på. Her har vi en, vi kan sætte en nylon klud på. Den har sådan en spids, så man kan stikke den igennem nylon -kluden. Og nylon ser sådan her ud. Man kan også sætte en koverbørste på. Det er også til at rense pipen. Der er også mulighed for en nylonbørste, den kan også benyttes ned i våbnet til at, at, rense. Udover det, så kan man også få en nylon børst, der ser sådan her ud. Der er en lille ende og en stor ende. Til at rense piben kan man også benytte sig af en bordsnake. Der putter man så simpelthen den her ende ned igennem pipen og trækker den ud. Hvis man nede i våbnet har nogle små steder, det er svært at komme til, hvor der har ophobet sig noget bly eller noget slam, så kan man bruge et spidsredskab. Det her det er lavet i plastik, sådan at man ikke skader våbnet. Alt efter hvordan man vender den, så kan det være en større eller en mindre Våbenadskillelse. Jeg vil gennemgå, hvordan I skiller en CZ75SP01 ad. Til at starte med, der skal vi have sikkerhedspluggen ud, trækker slæden tilbage, fjerner sikkerhedspluggen, kontrollerer altid lige kammeret for at være sikker på, at der ikke sidder noget. Skubber slæden frem, tager magasinet ud. Når I skal skille den her ad, så er der nogle mærker heromme. Der er et på rammen og et på slæden. Det skal man have til at flugt med hinanden, for at, at man kan trykke den her stift ud, som holder slæden. Når man trykker den her ind, så vil der omme på den anden side her, være det her stykke, der kommer lidt længere ud, så man kan tage fat i det og rykke helt af. For at man kan trykke den her stift ind, der skal der en del kraft til. Så der vil jeg bruge magasinet til at skubbe den ind med. Sådan. Så er den skubbet ind. I kan se, at den er kommet helt ind, ind i rammen nu. Så herom, der er den her kommet et stykke længere ud, så nu kan jeg få fat i den med mine fingre. Trækker jeg den ud, skubber slæden frem, så har jeg rammen og slæden adskilt. Rammen lægger jeg lige væk og fortsætter med slæden her, fordi her har vi rekylfjederen. Den skubber vi lige lidt sammen, så vi kan få den ud. Trækker jeg den ud her. Så mangler vi stadigvæk at få piben ud. Der skubber jeg lige lidt frem, så jeg kan trække op og tilbage. Nu er den adskilt i de dele, vi vil vise her. Så vi har rammen, rekylfjederen, piben, sladen. Den her lille pind, der holder slæden. Og magasinet. Når I skal bruge rensestokken, så er det vigtigt, at I fører den ind fra kammer siden, skubber den igennem, skruer den af, ind I trækker tilbage igen, for at undgå at skade mundingen. Hvis man går for meget imod her, så kan man skade munningen og dermed kan man ødelægge præcisionen på, på våbnet. Jeg vil nu gennemgå daglig rengøring før skydning. Før skydning er det vigtigt, at vi får tørlagt pipen. Det gør vi ved at trække en nylonklud igennem. Så vi tager vores rensestok, monterer kluden på, trækker pipen igennem og... Og det må vi gerne gøre nogle gange for at være helt sikker på at vi har fået olien ud. Daglig rengøring på luftvåben foregår på stort set samme måde. Det der er vigtigt at huske, det er at ved luftvåben, der kommer vi ikke olie i pipen, men når vi skal rengøre den før skydning så gør vi det på samme måde ved enten at trække en klud igennem eller skyde en filtprop igennem. Og det gør vi for at sikre os, at der ikke sidder noget snavs derinde. Daglig rengøring efter skydning. Når vi er færdige med at skyde, så tager vi en nylonklud og putter noget olie på og trækker pipen igennem med et lag olie, sådan at den ligger i kufferten med lidt med et tyndt lag olie i piben. trækker den først igennem med en klud med olie. Så tager, vi en, så tager man en ren klud her, for at der ikke sidder alt for meget olie. Det skal bare lige være et tyndt lag. Det er det, vi gør med pipen. Efter skydning, der kan det også være en fordel, at man lige får kigget ved udtrækkeren, og om der sidder noget snavs, der kan gøre, at den kan have svært ved at trække ud næste gang. Der kan man bruge en lille skarp redskab, eller man kan bruge nylonbørsten til lige at komme ind med og lige få børstet det væk. Nu vil jeg gennemgå, hvordan I samler våbnet igen. I starter med at tage slæden op. Tager I pipen. Lægger I den ned i. Sådan der. Herefter, der tager I rekylfjederen op. Den stikker I ind i det her lille hul her. Så skal I presse den sammen og skub den ned på plads. Nu tager I rammen. Får det til at passe med rillerne her på slæden. Så trækker I den lidt tilbage igen, sådan at I får de der to markeringer til at passe med hinanden. Så tager I den her, der holder slæden på plads. Og trykker ind på plads. Nu er slæden sat fast igen, og I kan lige trække tilbage for at mærke, om den bliver siddende. Så skal magasinet i. Så skal vi huske at have vores sikkerhedspløk i igen, så vi trækker bare slæden tilbage og i sætter sikkerhedspløk. Tak fordi du så med. God fornøjelse med at rengøre dit eget våben.